alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil vi filme house tour. Okay, så det første man ser, når man kommer ind, det er egentlig bare vores skab. Og der har vi alt muligt hundeting, sko og sådan vaskegulvting og sådan alt muligt. Derovre har vi vores knæer med alle vores andres jakker, hatte og plyer. Her har vi den her reol med alle vores huer. Og neder oppe i den her en lille skoreol. Vores skomåtte, det er primært den her, vi bruger mest herhjemme. Og så har vi den her også kommode-reol ting med lidt ting i. Hvis man går videre, så kommer man her til vores køkkenalrum. Det er her, vi bruger mange af vores timer. Og herinde har vi vores køkken, hvor vi laver pissegod mad. Så har vi vores spiseområde her, hvor vi også sidder rigtig tit. Herude bagi har vi vores cykler. Og herinde, det er Siljas og mit badeværelse. Kasper har nemlig sit eget ovenpå. Det er også her, vi vasker tøj. Så har vi vores sofa-lounge-område herinde, hvor vi hygger og ser fjernsyn. Putter i sofaen sammen med hende her. Vi er bare herud på vores terrasse. Det er lidt øvrigt, vi ikke har en have, men det går. Når vi kommer herud, der har vi vores kaniner. Og så har vi lidt stoleværk herovre, men det er altså fordi, at det er vinter, vi også skulle pakke det hele sammen. Så hvis vi går herover, der har vi Kaspers yndlingssted, grillområde, vores udekøkken og vores brændeovnpejs, der ligger der. Hvis vi går ind i skoradet, der har vi stallen. Og det er herinde, jeg bruger mange af mine timer også. Og nede på den her, herover har vi Kaspers. Og herover har vi min mors side, vi kan godt lige snakke om, hvilken en der er pæneste, men de skriver noget kommentarer til os. Og så har vi egentlig bare alle mine rideting. Kaspers cykel og sådan noget. Så det var skørt. Okay, så nu går vi egentlig bare ovenpå. Og vi har lige vores billedvæg her. Som der er en i huset, der laver rigtig mange billeder ned. Det er ikke så godt. Så har vi det her babygitter, fordi at vores hund Ellie, hun var valgt, og hun skal ikke have op nogen gange. Fordi hun bider i mange af vores ting. Ja. Så kommer vi værk til rapporten. Og her har jeg alle mine kæpheste. De her 2 er faktisk til salg, så hvis I er interesseret, så kan I kontakte Cassie Kreation på Instagram. Det kommer lige til at stå her. Så ja, det er kæpheste stedet. Og her har vi vores Cassie Kreation hjørne, hvor vi laver alle mulige kreative ting og sælger dem. Ja. Så her har vi et hyggeområde. Det er faktisk mest Kasper, der ligger her og ser fodbold. Og herude, herinde der, vi har lovet ikke at vise det. Det er Kaspers gamer room, mandehule, der roder. Og det herude, det er Kaspers badeværelse. Så har vi en altan, som vi bare lige hurtigt kan... Der er ikke super spændende, der står vores juletræ, et par dæk, vores vinterdæk, og det er faktisk bare det. Og så kan vi kigge lige ned på vores små dyr. Der har vi soveværelset. Det er herinde, Kasper og Ellie sover. Og herinde jeg har alle mine ting. Og grunden til, at det er Kasper og Ellie, der sover her, det er fordi, at jeg sover sammen med Silja inde på hendes værelse. Så skal jeg ind til mit værelse, og man kan tydeligt godt se, at det er mit værelse, fordi jeg er heste overalt og kaniner. Nå, så kommer vi ind bare herind.
der har vi min seng, som jeg ikke lige har fået redt. Så har jeg lidt slik opbevaring. Lidt tøj herinde. Og bøger. Så har jeg mit tøjskab. Nej. Min Stativ, ja, sådan der. Og hernede har jeg altså lige hurtigt noget tøj, men det er fordi min mor skal lige bruge kasserne til noget. Så hvis vi lige kigger herover, så har jeg den her bag min dør. Så har jeg faktisk en billedvæg med nogle af de ponyer, jeg har reddet på. Jeg ved stadig på dem. Så herovre har vi bare en reol med nogle kasser. Så har vi mit makeup skincare spejl. Rød. Super. Og så har vi mine 3 små ting, jeg ved ikke, man kalder dem. Og min bamsekode. Vi synes, det var vigtigt at vise jer vores hjem, fordi det her er vores trygge base, og det er her, vi tilbringer det meste af vores hverdag, og her vi har nærmest været indelukket i et år nu, så derfor så vil vi gerne invitere jer indenfor. Så tusind tak, fordi I så med på den her video. Hej hej, husk at like, subscribe, abonnere og skriv kommentarer. Hej hej!